Den 25. marts 1825 meddelte H.C. Ørsted til et møde i Videnskabernes Selskab, at han havde fremstillet et nyt grundstof, et nyt metal i fri tilstand, nemlig aluminium. Ørsteds metode til fremstilling af aluminium baserer sig på en kemisk reduktion, nemlig en reaktion mellem aluminiumklorid og frit kalium. Så får man et produkt, der hedder kalium-aluminiumklorid plus frit aluminium, opløst i kviksøl. Lad os udføre eksperimentet. Ja, i reaktionsbeholderen her, der har vi ca. 200 gram flydende kviksøl. Og så skal vi bruge 12,5 gram aluminiumklorid. Kalium er et blødt metal, vi kan skære i det med en kniv. Og vi har brug for 2,5 gram i passende små klumper. Vi sætter nu kalium til i små portioner, og man kan høre, at det er en voldsom reaktion. Fra siderøret har vi en strøm af nitrogen. Vi skal kunne udføre reaktionen uden luftens adgang. Vi rører rundt efter hver tilsætning. Så sætter vi aluminiumklorid til i små portioner. For at reaktionen forløber fuldstændigt, så varmer vi lidt op med bunsenbrænderen. Det man kan se her er, at der har udskilt sig en olie øverst ovenpå kviksølvlaget. Ja, det er simpelthen smeltet kalium-aluminium-klorid. Det smelter ved 250 grader Celsius, 100 grader lavere end kviksøls kogepunkt. Og tilstedeværelsen af olien her viser netop, at reaktionen er forløbet. Vi sætter nu en prop i røret, og så vil vi prøve at hælde røret lidt, således at den smeltede kalium-aluminium-klorid vil størkne på den lidt køligere glasoverflade inde i reaktionsbeholderen. Og vi hælder det lidt frem og tilbage, reaktionsblandingen, og så vil man kunne se her, at vi har fået en grålig overflade inde i beholderen, så det er altså vores størknede kalium-aluminium-klorid, selvfølgelig forurenet med lidt kviksøl. Og nu kan vi så igennem trakten her hælde vores kviksøl, som jo indeholder vores dannet aluminiummetal. Så har vi så vores kviksølfase her, hvor i der er opløst noget aluminium. Så tænder vi vores pumpe. Få sat en prop i her. Pumpen suger luften ud, og trykket er nu meget, meget lavt inde i kolben. Fordelen ved det meget lave tryk er, at når vi nu skal destillere kviksøl fra, så sænkes kogepunktet for kviksøl betragteligt. Vi forer nu glas udstyret med noget stenuld og vat for at holde på varmen. Vi har vandende kølevand der, som sørger for, at det alt kviksøl fortættes. Vi skal først have kviksøl til at fortættes, når det kommer op dertil vandkølingen, fordi så vil dråberne løbe ned i kolben der. Nu destillerer kviksøl af. Man kan se dråberne her. Nu kommer der ikke mere kviksøl over, og temperaturen begynder at falde. Vi afbryder destillationen og fjerner vat og stenuld for at køle glasudstyret af. Her har vi så vores aluminium fremstillet efter Ørsteds metode. Der er cirka et halvt gram af sådan et gråt pulver. Og det er jo ikke rigtigt til at undgå, at der ryger lidt kviksøldråber ned, når man skiller opstillingen ad. Så der er altså nogle bittesmå dråber af kviksøl. Så det er altså ikke 100% ren aluminium, det her.